Har I det godt? Ikke fordi vi kender hinanden så godt her i eftermiddag, men det kan vi måske komme til at gøre lidt. Så det er jo altid dejligt at få lov til at drikke en kop kaffe sammen med venner. Jeg ved ikke, hvor jeres er hen, men min er her. Det er dejligt. Du har ikke læst skilter. Så Det måtte I ikke. Du må gerne bruge. Jeg ved ikke, om du spurgte, jeg spurgte herren af, og han sagde, at han har ingen problemer med det. Så det er spændende nok. Så jeg har glædet mig til at være sammen med jer og være her i Esbjerg. Jeg har mange gode oplevelser fra Esbjerg. Vi havde en fantastisk tid her for 25 år siden, hvor Herrens herlighed bare faldt, og der skete en hel masse ting, i hvert fald i mit liv, ikke bare her, men i mit liv på det tidspunkt, som ligesom var med til at markere retningen for mig i mit liv. Og det er altså ikke en dårlig ting at få retning i livet. Come on. Ja. Er nogen, der er enige med mig? Ja. Er nogen af jer, der ikke rigtig ved, hvilken vej I skal gå? Til højre, til venstre, frem og tilbage, hvilken vej så blæser vinden fra, nu kommer den fra Vesterhavet, eller kommer den fra Nord, eller hvor kommer den fra? At få retning i livet, det er altså ikke en dårlig ting. Så, og det er jo et privilegium at få lov til at tale til rigtige mænd. Yeah. Har jeg nogle rigtige mænd her i eftermiddag? Jeg har 3, det er dejligt. Og resten af jer, hvad er I? Fra Esbjergenser, eller? Er du vendelboer? Nej, men jeg er jøde. Nå, ja. Det var det, når man tiger og samtykker, så det er ok. Jeg har aldrig været på en fodboldkamp, hvor det blev scoret, og så tidede alle og samtykkede. Fordi vi var fra Jylland, eller hvad det er for noget. Så jeg har glædet mig til at være sammen med jer her i eftermiddag, og så få lov til at dele lidt, liv med jer. Jeg har selvfølgelig gjort det, som man altid gør. Sådan en anden del, som det her, spurgt herren, at sige, Jesus, hvad vil du, jeg skal sige til de her folk i dag? Hvad vil du, jeg skal sige her? Og jeg har der nogle ting på hjertet, som ligger i tråd med det, som jeg begyndte med i går aftes, at være Guds ven. Hvor mange af jer var der ikke i går aftes? Oh, halleluja. Det er faktisk. Det kan jeg gøre en gang til, så. Det, jeg gjorde i går aftes, der holdt jeg en kort prædiken. Så hvis I vidste, hvor meget jeg havde lyst til at sige, og jeg undlod at sige, så ville I ikke bebrejde mig, det var langt, I ville rose mig for mit mådehold. Jeg har virkelig holdt styr på det der. Her i eftermiddag, så tænkte jeg faktisk, at vi skulle begynde lidt sådan, også for at lære hinanden lidt at kende, vi skulle begynde lidt med nogle Q&A, kalder vi det. Questions and answers. Spørgsmål og svar. Så det tænkte jeg, at skulle bruge lidt af, eller måske hele første sessionen til. Det kommer helt an på, hvor mange spørgsmål I kan finde ud af at stille, eller har lyst til at stille. Men det er ligesom, når man sidder og drikker kaffe, så skal det ikke bare være den ene, der snakker hele tiden. Det skal være 2. Så er der nogen, der har nogle spørgsmål? Alt lige fra hvilken skostørrelse min kone bruger til, hvor gammel jeg er, lover jeg at besvare sandfærdigt. Bruno, jeg lagde mærke til i går aftes, at dig og Martin, I virker i hvert fald til et meget fint ægteskab og forhold, så I kan have det sjovt med hinanden og drille hinanden og sådan noget. I har... Det var ikke drilleri, det var dybt alvor. Altså med tjenesten og med børn og det hele. Hvordan bevarer I den ægteskab, som I nu i hvert fald afspejler i går aftes? Hvad gør I i jeres ægteskab? Tusind tak for det spørgsmål. Hørte I det alle sammen? Et fantastisk spørgsmål egentlig, ikke sandt? Og så skal man jo til at tænke os og sige, hvad i alverden har vi gjort? Vi har været gift i 40 år her i sommer. Så 40 år siden, at hun tvang mig op ad kirkegulvet. Nogle folk siger, hvordan fandt I hinanden? Jamen altså, min kone, hun var 16 år gammel. Hun har aldrig været i Danmark. Hun er norsk, min kone. Hun har aldrig været i Danmark, aldrig sat sine fødder i Danmark. Så besøger hun en kusine, som havde været i Danmark og gået på skole sammen med mig faktisk, og hun havde nogle billeder fra skolen der, og så ser min kone de der billeder, og så ser hun blandt andet mig, og så tænker hun, ham skal jeg gifte mig med. 16 år gammel har jeg aldrig været i Danmark, mener. Der er nogen, der har det, og så er der nogen, der ikke har det. Hvad kan jeg sige? Jeg kan ikke udrette noget mod sandheden. Altså. Og folk, de tror, de siger, det passer ikke det her. Men Gud er mit vidne, at det passer.
lynagtigt sådan det var. Ham skal jeg gifte mig, sagde hun. Så kom hun til Danmark, og jeg fandt jo, de der unge tøser, de kan jo ikke holde deres mund. Så jeg fandt jo ud af, at hun godt kunne lide mig, og måske lidt mere end det også. Og jeg ville, hvis det var noget, jeg ikke ville, så var det fjernet rundt med piger. Jeg var blevet døbt i Helligånden. Jeg var 18 år på det tidspunkt, 19 år, sådan noget i den retning, og jeg blev døbt i Helligånden, og Gud havde kaldt mig til at forkynde, og det eneste, jeg tænkte på, det var Jesus. Og så en lille smule papir, men ikke så meget. Og hvis det var noget, jeg ikke ville i hvert fald, så var det at fjernet rundt. Så da jeg fandt ud af, at hun var interesseret i mig, og hun var ikke min type. Absolut ikke min type. Jeg kan ikke fortælle dig, hvad min type var, men hun var ikke min type. Så det kunne aldrig blive hende og mig. Så derfor, fordi jeg fandt ud af, at hun var interesseret i mig, så afholdt jeg mig faktisk for at snakke. Jeg snakkede ikke engang med hende. Jeg holdt mig på afstand fra hende. Jeg vil ikke opmuntre hende unødvendigt. Når man ikke kan få det, så hun kunne ikke få mig. Og så pludselig efter et halvt års tid, hvor vi var der på skolen sammen, så pludselig så vågner jeg en morgen ved det, og så pludselig så sker der bare det, som Salomo, han siger, væk ikke kærligheden, før den vil det selv. Han siger, tre ting undrer jeg mig over, fire ting fatter jeg ikke, og den fjerde ting, han ikke fatter, det er mandens vej til den unge kvindes hjerte. Det fatter jeg heller ikke. Og pludselig så vågner jeg bare, var dybt forelsket i hende. Jeg skal ikke gå videre i den historie, men bare nøjes med at sige, at det blev så os to. Og jeg tror, Gud har sat os sammen. Jeg er dybt opvist om, Gud har sat mig sammen. Og jeg ved ikke, hvor jeg vil have været i dag. Det kan man sige som en floskel. Men jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg ville have været i dag, hvis jeg ikke havde haft den kvinde ved siden af mig. For jeg er ikke lige et helt enkelt menneske at leve sammen med, tror jeg ikke. Det skyldes mange forskellige ting. Min karakter, min personlighed, min opvækst. Der er mange ting, der er årsag til, at vi bliver dem, vi er. Og jeg er altså ikke nem at være sammen med. Jeg måtte sige det i går, når Carsten og Marlene kom op, fordi jeg var lidt stresset, da jeg skulle ud af døren, både fordi jeg var lidt sen på den, og så når jeg skal prædike, så er jeg ikke hyggelig at være sammen med. Og jeg har prædiket hele mit liv. Og når jeg skal ind til et møde, så bliver jeg sådan lidt... Ja, det er så meget, der fylder sig. En lille forstyrrelse derudfra kan få mig fuldstændig i sporer. Og så siger min kone et eller andet til mig, jeg tror, jeg vridser lidt af hende. Gjorde ikke det, Carsten? Det var ikke pænt. Så jeg må også sige undskyld og så forklare for Karsten og dem. Hun har jo allerede tilgivet mig, før jeg gør det, fordi hun elsker sådan er det. Vi begyndte vores liv sammen, og den der første gang, jeg datede hende, det er ikke, jeg siger ikke, andre skal gøre det på den måde. Første gang, jeg inviterer hende ud, så siger jeg til hende, hvad skal du lave i aften? Så hun skal ikke lave noget. Og så siger hun, kan vi ikke lige gå en tur? Så gik vi en tur ud fra højskolen i Maja, hvor vi var ned på veteranjernbanen, og så når vi går derned, ikke, så siger jeg til hende, altså egentlig så tænkte jeg på, om vi to, vi skulle komme sammen. Ja, sagde hun. Og så siger jeg så, vent lige et øjeblik, du må ikke sige ja så hurtigt, fordi vil du gifte dig med mig? Sagde jeg. Første gang. Vi vil ud og gå sammen. Vil du gifte dig med mig, siger han. Fordi jeg tænkte bare sådan, jeg skal ikke lege rundt med nogen, og det her det er Herren. At jeg elsker den pige så dybt, og så har Gud gjort noget andet noget i mit liv. Det bare, jeg vidste, at det var Herren. Men jeg vidste også, at det her, det, jeg var nødt til at tage den lige fra starten af. Så jeg siger til hende, vil du gifte dig med mig? Ja, sagde hun. Så siger hun, lad nu være, siger jeg til hende. Du må ikke sige det så, du skal lige vide, at hvis du siger ja til at gifte dig med mig, så sker der to ting. Et, vi kan aldrig selv bestemme, hvor vi vil bo hen. Fordi jeg skal tjene Herren. Jeg skal være forkynder. Og jeg er nødt til at følge Jesus. Jeg er nødt til at gå derhen, hvor... Og når skystøtten flytter sig, så er jeg nødt til at flytte med. Og på det tidspunkt, så var det helt almindeligt, at når man var pastor, i hvert fald i pinsevækkelsen, jeg tror, det var på samme måde i apostolsk kirke også, så var man der 2 eller 3 år. Det første år var man en engel. Det andet år... Så lærte folk en at kende, så var man en djævel. Og det tredje år, så var man bare et almindeligt menneske, og så kunne man ikke bruges mere, så måtte man videre til næste menighed. Der kan være andre udlægninger af den der, ikke sandt? Men det var sådan, vi tænkte. Måske ikke lige på den måde der. Men vi flyttede rundt fra 3 år til 3 år, fra sted til sted, og jeg var dybt overbevist om, at sådan skulle det være med os også, at vi skulle flytte rundt fra 3 år til 3 år. Og det har sådan set ikke noget med den historie her at gøre, men jeg skal da bare sige, at jeg blev klogere siden, og jeg har fundet ud af, at det var kun så længe Israel var ude i ørkenen, at de flyttede rundt fra sted til sted. Da de kom ind i det land, som Gud havde lovet dem, der fik de lov til at bo fast et sted. Så jeg tror faktisk, at pastorer skal få lov til at være lang tid et sted. Og jeg tror, jo længere en pastor han kan opholde sig på et geografisk sted, jo større myndighed vil han få også i den åndelige verden. Så det er en helt anden historie. Men jeg siger til hende, vi kan aldrig selv bestemme, hvor vi vil bo. Og to,
vi kommer aldrig til at have penge. Fordi Gud holder pastorer ydmyge, og menighederne, de skal holde dem fattige. Det er jeres kald fra Gud, at holde pastoren fattig. Jeg blev 61 år i går. Ikke sandt? Og nu er det ikke så lang tid til, jeg skal have folkepension og så videre, men jeg har jo ikke nogen pensionsordning, fordi jeg har tjent i Guds rige hele mit liv. Hvis du lagerarbejder, så har du en pensionsordning. Hvis du er butiksassistent, så har du en pensionsordning. Hvis du er præst, så har du ingen. Så skal du bare tro på Herren og blive overladt til dig selv. Så den er altså ikke helt forkert, den her. Jeg har været i menigheder, hvor vi har diskuteret løn, og jeg har sagt til ældsterådet, hvis I nu bare gav mig gennemsnittet af, hvad I tjente, og det vil være besvime, så høj en løn kunne de jammen mig ikke forestille, at en pastor skulle have bare gennemsnittet af indtægten i ældsterådet. Det har jeg været tilfreds med. Begge dele var forkert, som jeg sagde til hende. Fordi vi skal ikke flytte fra sted til sted, og Gud har ikke nogen måde, vi har penge. Og vi er velsignet af Herren, så heldigvis så er jeg kommet. Det har taget mange år at komme ud af den der. Men så når vi begyndte at komme sammen der, ikke sandt, så var jeg jo god gammel pinseven, og jeg havde jo de gode gamle pinseven-holdninger. Jeg ved ikke, om I kender dem der. Holdninger, at manden er kvindens hoved. Og kvinder, de kan godt bruges til noget, men det er også noget, de ikke kan bruges til. Og blandt andet så kan kvinder ikke bruges i lederskab. Og det rigtig sjove ved det er jo, det rigtig interessante ved det er jo, at selv når vi begynder også at sige, at det har vi skiftet mening om, eller det tror vi anderledes, så tror vi kun anderledes i teorien, men ikke i praksis. I må gerne være uenige med mig, men det er i min verden årsagen til, at der er så få kvindelige præster i landet. Og der er en stor mangel på det. Jeg havde nogle holdninger og nogle idéer der, det havde min kone for så vidt også, så vi var sådan set enige om det, der var ikke nogen stridspunkter der. Men jeg var prædikanten, jeg var forkynderen, det var mig, der havde Guds kald, og min kone, hun fulgte mig. Og faktisk så, jeg sagde til hende, at hun ville have børn med det samme, jeg siger, hold nu op, vi skal ikke have børn så hurtigt. Men så, det er så et af de der punkter, hvor kvinder kan få lov til at bestemme. Så hun sagde, vi skal have børn nu. Hun var ikke fyldt 19 år endnu. Og hun var lige fyldt 19 år. Hun var ikke fyldt 20 år endnu, da vi fik vores første barn. Og hun sagde, før jeg er 40 år, så vil jeg være fri fra at passe børn. Fri til at rejse sammen med dig rundt på planeten, sagde hun dengang. Og det var dejligt. Jeg har aldrig drømt om, at min kone skulle være forkynder. Ikke fordi jeg har noget imod. Jeg har aldrig haft noget imod kvindelige forkynder. Jeg har kun haft noget imod kvindelige ældste og ledere. Jeg skal i hvert fald ikke lede for meget. Det har jeg for øvrigt forandret kraftigt synspunkt på. Og i dag så tror jeg, at i Kristus er det hverken jøde eller græker, træl eller fri, mand eller kvinde. Og jeg fatter ikke, hvordan jeg har haft, hvad det er for nogle skyklapper, jeg har haft for øjnene her, når jeg har troet, at kvinder ikke kunne tjene i visse funktioner. I dag tror jeg, at kvinder er fri til det hele. Så begynder Gud at tale til min kone om kald og tjeneste. Og jeg har jo aldrig drømt om, at hun skulle prædike. At hun skulle stå foran folk. Men jeg kunne ikke engang få hende til at bede. Vores ægteskab var, jeg vil lige vil sige, et bønsløst ægteskab. Men altså ikke, jeg bad selvfølgelig til Herren, og hun bad til Herren. Vi kunne ikke bede sammen. For det blev jo altid uvenner. Alle bøndemøder, vi havde i vores hjem, endte med skænderier. Jeg bad, og så sagde hun at åbne ikke munden. Så siger jeg, bed dog kvinde. Altså, du begynder selvfølgelig lidt pænere end det, ikke sandt? Så er det din tur, skat. Men når du kan få hende til at bede, og jeg kunne ikke få hende til at bede, fordi hun er vokset op i et religiøst system, som er så bundet, som er så mørkt, hvor altså bønderne var jo prædikner. Come on. Altså, du skulle næsten jorden rundt, når du bad, ikke sandt? Hun kunne ikke bede på den måde. Hun kunne ikke få sig selv til det. Så vi kunne ikke bede sammen. Men vi elskede Herren, og vi elskede hinanden, og vi elskede menigheden, og vi bad i hvert fald, så vi kunne ikke bede sammen. Og jeg kunne heller ikke få hende til at tale. Og da jeg var forstander på højskolen i Maja, så kommer det her tidspunkt, hvor hun begynder at udtrykke ønsker om at være med i lærerstaben på skolen, og vi fik så mange nye elever ind, og hver gang man fik 7 nye elever, så skulle man ansætte en ny lærer, ellers mister man pengene og sådan noget. Så vi begyndte faktisk at få mangel på, hvem skal vi ansætte? Og så siger hun, hvad med mig, siger hun til mig. Og jeg siger, hvis du skal være lærer, siger jeg til hende, så er du nødt til at undervise.
Altså, åbne munden og undervise. Sige noget til de her mennesker, som sidder foran dig og står foran dig. Og vi havde en voldsom kamp der, for hun kunne simpelthen ikke få sig selv til at sige det. Når vi var sammen med andre folk, så hun sagde aldrig noget. Det var mig, der snakkede. Sådan en nådegave, jeg har fået. Og så begynder Gud at tale til hende om kald, tjeneste osv. Og jeg hører jo godt nok, at nogen profeterer over hende, at hun skal tjene Herren. Jeg siger, men alle skal jo tjene Herren, så det behøver ikke at betyde andet, end hun skal tjene Herren. Men hun hører ikke det, jeg hører. Hun hører, at hun skal stå og prædike. Hun hører, at Gud har givet hende tjenestekald. Og hun forstår det ikke, og jeg forstår det slet ikke. Jeg tror, vi stod over i Californien i 1993, hvor der kommer en profet hen til hende, og så siger han, begynder han at profetere over hende, det som hun har hørt 27 gange før. Så det her, det var gang nummer 28. Rundt om i verden, fra Australien til Amerika og rundt om i Europa, alle mulige lande, forskellige mennesker, der ikke kender hinanden, kommer med samme profeti over konen, at hun skal tjene Herren, Gud vil bruge hende, hun skal forkynde hans ord, hun skal helbrede syge, hun skal stå i en mirakeltjeneste. Og så siger hun til mig, efter 28 gange, så siger hun til mig, tror du det er Herren? Og da jeg både har opmundringens nådegave og er vældig pædagogisk i min fremgang, så ser jeg på hende og så siger, absolut ikke. Selvfølgelig er det ikke Herren, siger jeg til hende. Hold nu op, hvordan kan du tro, det er Herren? 28 gange forskellige steder på jorden for 28 forskellige mennesker. Du kan ikke drømme om, det må være Herren. Det er bare noget, de har fundet på. Det må være en sammensværgelse et eller andet sted. Men fordi det er så vanskeligt sommetider at så acceptere, at Gud han vil noget andet noget, end det vi ligesom har fået stoppet ind i vores lille hoveder, vores små hoveder. Og vi har en forventning om, hvordan ting og sager det er. Men der begyndte hun begyndte faktisk at tro det. Og når vi startede menighed for 20 år siden, tror jeg, inde i København, og hun var med, men hun var ikke en del af lederskabet til at begynde med. Og i dag fortæller hun mig, hvor sort hun var, og at hun ikke var en del af lederskabet. Hun kan da ikke være en del af lederskabet, det er da min kone. Og det er mig, der har kaldet, så det kan hun da ikke. Og så efterhånden ganske langsomt, så begynder det at gå op for mig, at Gud faktisk har kaldt hende. Så i dag, når hun er pastor i kirken, så er hun pastor i kirken på sin egen ret. Hun er pastor i kirken i kraft af sin egen udrustning, i kraft af den forkyndelse og den salvelse. Jeg skal bare spørge jeres kone af, når I kommer hjem i aften, og så hører jeg, hvordan eftermiddagen har været her. Jeg garanterer jer for, at de kommer til at få et møde med Herren i eftermiddag. Fordi hun taler ord, lærer der ånden, og virker i åndelige gaver på en fantastisk måde. Så vi har givet vores liv, min kone og mig, helt fra begyndelsen af til at tjene Herren. Vi har levet for Herren, vi har levet for kirken. Vores børn er vokset op i kirken. De har kravlet rundt under stolen, og de har altid været med. Og vi har altid sat fokus på Guds rige. Jeg kan ikke tale for nogen andre, jeg bare siger, sådan har vi det. I dag, vi har 4 børn, vi har 11 børnebørn. Jeg plejer at sige, jeg har 4 børn, 11 børnebørn, 1 kone. Det er min kone fra mit første ægteskab, min favorithustru. Så hende elsker jeg. Og de er alle sammen med i Impal Church i Roskilde. Hele flokken er der. Jeg har forsøgt på at sparke dem andre steder her, men de vil ikke. De vil tilbage. De vil være der, hvor vi er. Og det er faktisk min datter nu, og min ældste datter og svigersøn, de overtager kirken nu som hovedpastor, sådan, så vi kan tjene videre andre steder. Vi har opmuntret hinanden. Min kone, hun opmuntrer mig utroligt i tjenesten. Jeg opmuntrer hende utroligt i tjenesten. Sommetider så bliver vi inviteret til at komme hen til steder begge to, og jeg vil ikke med. Fordi så snart jeg er der, så dykker hun ned. Så indtil videre er jeg nødt til at holde mig lidt væk fra hende, så hun kan blomstre i det kald af den tjeneste, Gud har givet hende. Så jeg oplever, vores ægteskab er stærkt. Vi har haft masser af problemer. Vi har haft masser af vanskeligheder igennem livet, men vi har hele vejen igennem haft det ønske, at vi vil tjene Herren og leve for Herren. Og det at sætte Gud på førstepladsen og så sige, din vilje ske, det er det, der driver os. Og vi føler os faktisk kraftigt udfordret lige nu. Fordi når vi var unge, Ole og Mette og mig, og vi har været unge på samme tid, og vi har set og snakket lidt her om forsvundne hensides gamle dage, hvor herligheden var stor. Da vi var unge, ikke sandt, så var vi villige til alt. Vi var villige til at, det eneste, der stod os i for sindet, det var at tjene Herren. Jeg plejer at fortælle, at når jeg var på team som 18-19-årig, ikke sandt, når vi standte i en kiosk, vi var ude og evangelisere forskellige steder, så skulle de andre ind og købe en is eller en pølse. Jeg skulle aldrig have noget, jeg var aldrig sulten. Sandheden var, at jeg havde ikke penge. Jeg havde ikke en krone.
Jeg har ikke penge at bruge til en is. Jeg brugte ikke en krone overflødigt. De få penge, jeg havde, var jeg nødt til at bruge på at få lidt mad i kroppen, så jeg kunne overleve. Men det var aldrig et offer. Det var bare en fantastisk glæde og velsignelse. Tænk, at man kan få lov til at tjene Jesus. Sådan havde vi det, da vi var unge. Og vi har sagt det til hinanden, min kone og mig nu, fordi nu begynder vi at bevæge os ind i apostolisk, profetisk arbejde, stærkere end nogensinde tidligere, hvor Gud han åbner døre for os mange steder. Og vi har sagt til hinanden, at vi vil leve på den måde nu også, altså. Penge skal ikke få lov til at styre vores liv. Vi vil tjene Herren. Jeg tror, Gud kommer til at velsigne os rigeligt. Jeg tror slet ikke, der kommer til at blive mangel. Men jeg siger bare, at vi har bestemt os for, at vi vil tjene Herren. Min kone er hun er seer-profet, eller hvad skal vi sige, seer-evangelist. Hun har evangelistens tjeneste og kald over sit liv, men hun har også seer-tjenesten. Og det har forvirret hende meget, fordi at, jeg ved ikke, hvornår I sidst har hørt om en seer. Hvor mange seere kender I? Seere på profeter, det kender vi en lille smule til, ikke ret meget, men lidt mere end til seere. Men en profet er i min verden mere den verbal talende, men seeren er den, der ser for åbenbaringer, syner og drømme. Og når min kone har begyndt at identificere sit kald og sin tjeneste, den nådegave Gud har givet hende, som en seer, hvor hun hele tiden ser ting. Hun ser det som menighedsleder. Hun ser det i sit personlige liv. Det var derfor, tror jeg, at når hun var 16 år gammel og så et billede af mig, så ser hun allerede der, ham skal jeg gifte mig med. Hun har haft det sådan hele sit liv igennem. Fra barnsben af har hun haft det sådan, at hun har set det ind. Og nu begynder hun at forstå de drømme, hun drømmer, de ting, hun ser i den usynlige verden, og de ting, hun oplever, og kanalisere det ind i den virkelige verden til at bygge Guds rige, og være med til at få det her til at vokse og gå fremad. Så de drømme, hun har om mirakler, helbredelse og hvad Gud vil gøre, ikke sandt? Jeg tror, hun kommer til at opleve det. Og vi styrker hinanden i det her, fordi det er simpelthen hele vores liv. Vi lever og ånder for Jesus med så alle vores skavanker og svagheder, som I bare kan lægge til, ikke sandt? Men alle skavanker og svagheder, så er det Jesus, der er på førstepladsen i livet. Vi vil tjene ham. Jeg ved ikke, om det var svar på dit spørgsmål, men det er sådan, jeg har det. Det og det er ikke godt for mennesker at være ene, og det er, når vi bliver sat sammen med andre mennesker, at tingene begynder at komme ud af os også. Var det et spørgsmål, du havde, Frank? Ja. Hvordan bevarer du passion i dit liv? Der er mange forskellige områder i ens liv. Det her drive, passion for... ja, tak for spørgsmålet. Tak for spørgsmålet. Nej, jeg har ADHD. Hvad siger du? Alle drenge har det nu. Ja, i vores dage har alle drenge det. Jeg har ADHD. Og det er en, jeg vil lige sige, en kemisk kendsgerning, at jeg har det. Jeg skal ikke gå alt for meget i detaljer med det, men jeg kan da sige, at for nogle år siden, så fik jeg en pille. Ritalin hedder sådan noget. Og det der er specielt, hvis du har ADHD, det er sådan en kemisk sammensætning, hvor der er nogle ting, der ikke lige fungerer deroppe i forhjernen. Det rammer ikke sammen, eller når det rammer sammen, så kommer det ikke fra hinanden igen, og så begynder det at styre dig, ikke sandt? Så min gode ven Anders Ove, han plejer at sige det sådan, at depression, siger han, så det er, når djævelen forstyrrer den kemiske balance i hjernen. Jeg elsker det udtryk, fordi hvis det er sandt, så kan man nemlig ved at spise medicamenter få hjælp imod depression. Også selvom man er kristen. Jeg vil gerne være uenig med mig, det er sådan set ligeglad med. Jeg siger det bare, at der er medicamenter, der rører ved det her. Hvis man spiser de piller der, hvis man har den her kemiske forstyrrelse deroppe, som vi kalder ADHD eller ADD, så sker det, at du falder til ro. Hvis du ikke har den der kemiske forstyrrelse, så kommer du op og flyve, når du tager de der piller. Så man kan simpelthen konstatere ved at tage de piller, om man har det eller ikke har det. Jeg har det. Jeg har ADHD. Jeg har fået én eksamen i mit liv. Det var realeksamen 1973 fra Tønder Statsseminariums øvelseskole. Der skrev min skoleleder, Bruno er en særdeles flittig elev. Det er mig. På interessebetonede områder. Og der har du nok ramt mig i en nødskal. For sæt mig til at lave noget, jeg har lyst til at lave. Hold fast, hvor kan jeg grave dybt ind i det. Sæt mig til at lave noget, jeg ikke har lyst til.
gider du ikke lige at hjælpe mig en eller anden gang? Og jeg tænker på, når du siger, hvordan bevarer du passionen? Jeg tror, jeg har bevaret passionen, fordi da jeg blev døbt i Helligånden som 18-årig, der satte jeg mig for, at jeg vil tjene Jesus. Og når Alfred sagde det samme til mig, som han sagde til dig, Ole, Alfred Lorentzen, han siger, at hvis Gud har kaldt dig til at forkynde, så er du nødt til at kunne det værktøj uden af. En dygtig tømrer må være dygtig med sin hammer, en elektriker må være dygtig med sin skruetrækker, og en forkynder, han skal vide, hvad der står i hver eneste kapitel i den her bog. Du skal kunne den forfra og bagfra. Hvis du skal forkynde evangeliet, hvis du skal være pastor, hvis du skal forkynde, hvis du er prædikant, så skal du vide, hvad der står i den her bog. Og så siger han til os, hvor meget læser I om det? Så var der en frimodig dreng, der løftede hånden. Han hed Kim. Hvad skal jeg sige? Det gjorde han. Han hed Kim. Så løftede han hånden, og så siger han, jeg læser 10 kapitler om dagen. Ja, fint, sagde Alfred Lorentzen. Det er morgenmaden. Hvad så resten? Og der besluttede jeg mig for, at jeg vil læse Bibelen. Jeg tror, at det, jeg ved ikke, hvor mange hundrede gange, jeg har læst Bibelen de næste 10 år. Men det er mange gange, jeg har læst den bog. Bare læst og læst og læst og læst for at få Guds ord ind i mig. Typisk er det en reaktion. At når der er noget, der fanger dig, så bare springer du direkte ind i det. Og den kærlighed, jeg fik til Jesus fra begyndelsen af, hvor jeg siger, Jesus, jeg vil tjene dig. Jeg er her på jorden for at tjene Jesus. Og jeg må indrømme, at sommetider så har jeg har haft tider i mit liv, hvor jeg ikke rigtig har vidst, hvor jeg skulle. Det var en periode i mit liv her, hvor jeg havde nogle... Jeg havde en meget vanskelig periode, da jeg sluttede som forstander på højskolen i Mariager. Mange af jer var ikke engang rundt på det tidspunkt, for det er faktisk 20 år siden. Men jeg blev fyret, og der var ingen muligheder for mig mere i Danmark. Alt var lukket. jeg kunne ikke tjene mere her. Heldigvis så var min kone norske, vi havde boet 20 år i Norge allerede. Så i Norge var det åbne døre, og jeg blev inviteret op til en stor menighed i Oslo, hvor jeg skulle lede en bibelskole, hvor jeg kunne lave alt det arbejde, som jeg faktisk var i gang med at lave i Mariager, men som jeg ikke kunne få lov til at fortsætte med. Og vi havde aftalen på plads med lederskabet i Oslo. Jeg skulle lede bibelskolen her. Jeg sagde, en betingelse har jeg. Hvis jeg skal lede den bibelskole her, så skal vi plante menigheder i Danmark. Ud fra den her bibelskole. Det er et absolut must. Der er mange byer i Danmark uden levende menigheder. Vi skal til Danmark og plante menigheder. Jeg kunne få det ligesom jeg ville have det. Fantastisk dejligt, ikke sandt? Og så kommer Herren lige pludselig og taler til mig. Og jeg kan ikke... Men hvad skal jeg sige? Jeg var på et møde med hvor Reinhard Bonke han talte om vækkelse i Danmark, at Gud vil det danske folk, han vil vækkelse i landet. Og så siger han i slutningen af det møde der, så siger han, nu skal vi bede for Danmark. Var du på det møde, Ole? I Aarhus, hvor Reinhard Bonke han præsenterede, så siger han, nu skal vi bede for Danmark, siger han. Og i det øjeblik, vi begyndte at bede for Danmark der, så blev jeg, hvad skal jeg sige? Jeg fik sådan en nød for mit land. Det er ikke engang en menneskelig nød, det er en åndsnød. Hvis du vil sammenligne det med et land, altså ikke fordi jeg ellers sammenligner mig med Paulus, han var en fantastisk herrens tjener, men i Romerbrevet 9, så siger han, jeg har en uafladelig kummer, en sorg i mit hjerte, som er så stor, at jeg ville ønske, jeg var bandlyst fra Kristus, hvis det kunne gavne mit folk. Han mærker smerten for Israels folk, og siger faktisk der, at hvis jeg kunne være bandlyst fra Kristus, og hvis det kunne hjælpe mit folk, så ville jeg gerne ofre mit eget liv. Jeg mener, det er jo Kristi ånd, han blev bandlyst fra faderen, når han hang på korset, og han sagde, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Men det var måden, det var det, der skulle til for, at han kunne vinde folket. Og da den ånd kom over mig, da den fornemmelse kom over mig, jeg måtte bøje mig ned gennem mit hoved mellem knæene, og der græd jeg som et lille barn. Og jeg ville ønske, at jeg kunne finde et musehul, for jeg havde ikke lyst til at græde. Jeg følte det flovt. Alle mine venner, der var omkring mig, de vidste, at jeg var i en vanskelig situation, og jeg havde ikke lyst til at ligge der og græde, og jeg ville bare være... forfærdeligt. Er nogen, der kan forstå, hvad jeg siger? Mens jeg ligger der, så får jeg et syn, ikke så? Fordi jeg har haft så mange, frygtelig mange af den slags i livet. Det kan du tælle på en hånd, faktisk. Men jeg får et syn, mens jeg ligger der. Og pludselig så ser jeg mig selv stå foran Kristi domstol i himlen. I ved, når vi kommer til himlen. Jeg ved ikke, om vi alle sammen er klar over det. Men når vi dør, og vi kommer til himlen, så skal vi alle sammen stå for Kristi domstol.
Bibelen siger, at der er ingen, der står foran den domstol, der går for tabt, men der kommer uddelingen af lønnen. Nogen har bygget med træ, hø og strå, andre med guld, sølv og ædle stene. Og dagen, siger Paulus, bryder frem med ild, og ilden skal prøve, hvordan enhvers arbejde er. Og hvis du har arbejdet og bygget med træ, hø og strå i dit liv, så brænder det op. Selv skal du blive frelst, men som gennem ild. Men hvis du har bygget med guld, sølv og ædle stene, så står det. Og ganske enkelt, så tror jeg, at guld, sølv og ædle stene, det er, når du begynder at gøre det, Gud kalder dig til at gøre. Gør Guds vilje i dit liv. Jeg regner med at få et ordentligt amen, og halleluja, lidt begejstring her. Så jeg stod foran Kristi domstol der, i det her syn, så ser jeg mig stå der, en lang række af mennesker, og de kommer hen til, så kommer jeg hen til Jesus, og så siger Jesus, hej Bruno, jeg siger dig. Og så smiler Jesus. Han smiler til mig. Han smiler til alle. Men han smiler til mig. Og så siger han, nu skal du bare se Jesus. Nej, nu skal du bare se Bruno, siger han til mig. Og så tager han et fjernsyn frem, og et videoapparat, det var før internettet. Så. Han tog et videoapparat frem, og så stopper han en video ind i apparatet, og så kommer der et billede frem på skærmen af en flok mennesker, der står der med, skærmen var fuld af mennesker, som står med løftede hænder, strålende ansigter. Du kunne se, de elsker Jesus. Der var lidenskab i deres øjne. Der var begejstring i deres blik. De stod der med løftede hænder og bare lovpriste kongernes konger og herrenes ære. Og så siger Jesus til mig, det kunne du have fået, hvis du havde adlydt mig. Og så var der færdig synet. Og så må jeg ligesom spørge mig selv, hvad betyder det? Og det kan jeg ikke forklare igen andet end, at jeg vidste bare i det ene sekund, at det her, det betyder, at jeg kan ikke forlade Danmark. Jeg må blive i dette land. Og jeg sagde, Jesus, det er uretfærdigt. De kan ikke lide mig i Danmark. Jeg vil ikke være her i Danmark. Der er ingen åbne dør for mig her. Og han sagde ingenting med det. Han var som om han var ligeglad. Han havde bare afleveret sin besked. Og så står du der, ikke sandt? Og så, hvad i verdens rige lande skal du gøre? Og det værste ved det hele, det er, at mens jeg var på den konference, så var min kone oppe i Oslo i gang med at forberede vores flytning derop. Se på det der, den der fantastiske lejlighed, som menigheden ville. De ville låne os penge, så vi kunne købe den oppe ved siden af Holmenkollen med udsigt over Oslo Fjord. Da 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 da! Come on! Er min lykke gjort? Og så må jeg ikke rejse derop. Og jeg tænkte, hvordan i alverdens rige lande skal jeg fortælle min kone det? Så kommer min kone hjem, og jeg ser i køkkenet. Er nogen af jer, der nogensinde har haft det sådan, at I har noget, som I skal sige til konen, som er svært at sige? Og så kommer hun ind ad døren, og så ser hun mig, og så siger hun, hej skat, siger jeg, siger hun. Hun siger ikke hej til, hvad hun siger, hvad der er i vejen. Altså, godt nok er hun seer, men jeg ved ikke, hvad hun har set, eller ikke har set, men hun siger, hvad der er i vejen. Jeg siger, der er ikke noget i vejen. Du kan lige så godt opgive med det samme og prøve på at skjule noget for din kone. Hvis du tror, du kan det, så er du dum. Altså, der er ikke noget i vejen. Så kom nu, Bruno, siger hun så. Fortæl mig, hvad det er. Og så begynder jeg at græde som en lille baby. Så jeg kan ikke gå for det. Det er ikke min skyld. Det er Jesus. Han er ved at ødelægge vores liv. Han siger, at jeg skal blive i Danmark. Og fortæller jeg hende, hvad jeg har oplevet. Og ved I, hvad hun siger, Matt? Der har du den. Hun bare ser på mig. Og så siger hun, selvfølgelig skal vi det. Og det sidste, jeg sagde til min far, før jeg forlod Oslo, det var også, ja, vi har jo ikke givet det endelige ja endnu. Vi mangler lige at sige det endelige ja. Der var lige én ting endnu, der manglede at falde på plads. Faktisk bare en detalje. Men jeg skulle lige have den på plads, før jeg sagde endelig ja. Vi har jo ikke sagt ja endnu, sagde hun. Og så blev vi her i Danmark. For jeg gjorde op med mig selv, uanset hvor svært det bliver, uanset hvor vanskeligt det bliver, så må jeg nu afgøre med mig selv, om jeg vil tjene Jesus, eller jeg vil leve for mig selv. Og når min mester siger, at du skal blive her, hvilket valg har jeg så? Hvad kan jeg gøre andet, end at blive her? Og det er den passion, der driver mig. At jeg elsker Jesus. Jeg ved ikke, hvor mange fejl jeg har begået i mit liv. Sikkert flere end alle jer sammenlagt, og alt muligt andet. Men jeg elsker Jesus. Og jeg vil tjene ham og se hans rige bryde igennem i dette land. Nu snakker du om Herrens ledelse.
Hvordan skiller du mellem følelser og egne tanker og hvad Gud siger? Ja, det er ganske enkelt sådan, som Paulus han siger, at den åndelige kan bedømme alt, men selv kan han ikke bedømme sig nogen. Og den slags ting må fanges åndeligt. Og jeg kan ikke forklare dig, jeg kan ikke forklare, hvordan jeg ved, når Gud han taler. Men jeg ved, når Gud han taler. Men jeg ved det aldrig nogensinde sådan, at jeg stiller mig op og så siger bare, at Gud har sagt og færdig arbejde. Hvis min kone havde sagt til mig den dag, at det er ikke Herren, så havde vi nok lige trukket kraftigt i håndbremsen og ventet. Men på to eller tre vinders udsagn, der står en sag fast, og jeg er ikke i tvivl om, at det var Herren. Heller ikke, når min kone bekræfter det der. Ellers vil jeg sige, at det er jo en af de store fordele ved at være i menigheder, hvor man har lederskab. Man kan spørge sine ledere af. Så forhåbentligvis så hører lederne også fra Herren. Hvis en leder ønsker at høre fra Herren, så kan han i hvert fald høre fra Herren. Og jeg tror, at Gud han forpligter sig til, når han indsætter ledere, når han kalder ledere, så forpligter han sig til at tale til disse ledere, også om andre ting. Jeg bedømmer, om et ord kommer fra Herren på en hel masse ting, baseret på skriftsmæssige principper. Og hvad bringer det her frem? Hvad kommer der til at ske med det her, og så videre. Så der er mange ting at sige til det, men det er det grundlæggende i hvert fald, at det skal bedømmes, det Herren siger til dig. Og jeg mener ikke, at nogen har ret til bare at stille sig op og sige, Herren har sagt til mig, og derfor gør jeg det færdige arbejde. Ikke uden, at der er nogen andre, nogen, som også siger det samme. Der kan være mange, der siger imod, men der må være nogen, der siger for. Og de nogen, der siger for, dem skal du altså ikke gå til 10 forskellige for endelig at finde en, der er enig med dig. Så det er ikke særlig klogt. Men have dine ledere, som du spejler dig i, og så hør efter, hvad der kommer til at ske der. Det var helt det samme. Det var helt det samme. Så, og ellers tror jeg faktisk, at Gud han virker i os både og vil og virke for, at hans gode vilje kan ske. Så den lyst, jeg får til at gøre noget, vil vældig ofte være i den retning også. Så jeg kan trøste jer fuldstændig med den der, når vi snakker om en mand, en kvinde, den eneste ene, Guds valg og så videre, ikke sandt? Så er der nogen, der siger, jamen hvad nu, hvis jeg skal have en, som jeg ikke elsker? Kommer ikke til at ske. Hvis du ikke elsker dem, så skal du absolut ikke gifte dig med dem. Jamen, det har Gud jo sagt. Jamen, hvordan har Gud sagt det? Var det ham, der kom og sagde, så siger Herren, vi to skal gifte os med hinanden? Eller hvis profeter begynder at gøre det, I to skal gifte jer med hinanden. Jeg hørte om en profet, som gik ned til to unge mennesker, der sagde på første række, og så glade ud for hinanden. De sagde jo, rørte lidt ved hinanden og klappede på hinandens skuldre og holdt hænder og sådan noget. Så går han ned, og så profeterer han, at når de blev mand og kone og ægte folk, de skulle gifte sig med hinanden og så videre. Det store problem, det var, at det var bror og søster. Ikke godt. Så vi bedømmer altså med vores skarpe skriftkundskab, bedømmer vi, at når en profet siger, at en mand, en bror og en søster skal gifte sig med hinanden, så er det ikke Herren. Ja. Det er rigtig dejligt at høre alle de spændende ting, som du kommer med. Men nogle gange, så er man altså også ude i verden, altså den verden, der omgiver. Og jeg tænker, at jeg har kontakt med sådan nogle unge mennesker, som jeg er mentor for. Og her i torsdags blev jeg konfronteret med en af dem, som har mødt Jesus i Haslund. Hvilket så gjorde, at da jeg virkelig begyndte at tale om de åndelige ting, så blev han bange for, at han blev tvangsindlagt igen. Og der begyndte jeg at tænke på, at det var noget, jeg godt kunne tænke mig at snakke med andre om. Hvordan de forholder os til disse skønne mennesker, som fordi de har været udsat for ting og sager, måske får en anden form, at de los i forhold til, når Helligånden begynder at arbejde. Og spørgsmålet er, bare en kommentar til det. Nej, det er spørgsmålet. Hvordan håndterer vi det? Ja. Altså for det første, så tror jeg faktisk på, at Jesus kan tale til mennesker i en hasrus. Det overrasker måske nogen af jer og siger, at det kan da ikke være Jesus. Og det kan også være dæmonisk for alt hvad jeg ved. Men jeg tror faktisk, at Jesus han kan gøre det. Og jeg tror på det, fordi Jesus elsker mennesker så højt, at han vil stort set bruge hver eneste mulighed for at komme til at tale med dem. Men ellers er det jo ikke andet at sige til det, at når man arbejder med mennesker, så har man brug for visdom, man har brug for menneskelig forståelse osv. Jeg sagde, jeg havde et kundskabsord i går aftes om nogen, som var i en situation,
hvor den har jeg hernede. Jeg skal lige se, hvad det var, jeg sagde. Nogen, som er kommet på afstand fra Gud, som tror på ham, men han bor ikke i dit hus. Og hvor du forsøger at løse problemet med psykolog, familie eller ægteskabsrådgivning. Men herren, han siger, at du må sætte mig på førstepladsen. Så det er både åndelig bedømmelse, vi skal have fat i, og så er der en hel masse praktiske ting. Sommetider er det klogeste, vi kan gøre, det at sende et menneske til psykolog eller psykiater. Sommetider så må vi anbefale dem og få nogle piller noget. Og til andre tider, så er det simpelthen andre ting, der skal til, hvor de skal bedes fri og bedes igennem. Men hver ting til sin tid og på sin måde, og det kræver jo bare visdom. Og derfor er det igen kanon godt, at man i menigheden har nogle folk, der er i stand til at arbejde med de her ting, og så man kan hjælpe med det. Vi har hjemme hos os nogle jeg lige vil sige eksperter i det her med at have sjælesorg med mennesker. Så det er fantastisk dejligt. Der er ikke ret mange, der ønsker at have sjælesorg med mig. Jeg tager bare storhammeren og svinger den, og så siger jeg, så gør du sådan, og så klarer vi den, så er vi færdige. Andre, de har tålmodighed og kærlighed og ydmyghed og sagtmodighed. Jeg har ingen af delene. Opført ordentligt eller få en ved siden af oven i hovedet. Ja. Så jeg tror bare, at det er noget, man er nødt til at arbejde med, Bent. Ganske enkelt. Og snakke med folk om. Og gerne finde nogle folk, der har kapacitet på de her områder. Det var det, du nævnte, at når vi er syge, ikke? Så går vi til læge, selvfølgelig. Og ja, måske. Hvis du er psykisk dårlig, så går du til en psykolog. Måske. Måske altid kunne du finde en anden vej igennem. Nej, men måske gør du det, ikke sandt? Okay. Altså, men der er i hvert fald ikke noget i vejen med at gå til en læge, når man har brækket en arm, og så får armen i gips. Så det er heller ikke noget i vejen med at gå til en psykolog og snakke med en der. Men det bedste, det er i udgangspunktet, hvis det der problemet ligger, og det gør det vældig ofte, når det er begynder at komme ind i konflikter, at vi først får vort liv i orden i forhold til Herren. Og få sit liv i orden i forhold til Herren betyder også, at du får dit liv i orden i forhold til menigheden. Jeg kunne godt se nogen af jer ikke troede på, men sådan er det. De hellige, salme 16, de hellige er de herlige i landet, til hvem al min lyst den står. En kristen, der lever uden en menighed, er som en mand, der vil være gift, men ikke har en kone. Var det det? Ja. Når du sådan taler, oplever du, at folk har svært ved at forstå, hvornår det er sjovt og hvornår det er alvor? Nej, det spørgsmål, det kastede jeg lige tilbage i hovedet på jer alle sammen med fuld fart altså. Har I svært ved at forstå, hvornår det er sjovt og hvornår det er alvor? Jeg prøver virkelig på at gøre alt, hvad jeg kan for at være sjov. Mine børn, de synes, jeg mislykkes hele tiden. De fortæller mig, at mine jokes, de er gammeldags, og det ikke virker. Mine børn, de siger til mig, at jeg ikke er sjov. Så jeg gør, hvad jeg kan for at være sjov. Og jeg gør, hvad jeg kan for at være sjov, fordi at der er rigtig mange sandheder. I særdeles, hvis du vil komme med nogle alvorlige og seriøse sandheder, så glider de altså lettere ned, hvis folk lige har haft et smil på ansigtet. Det er lettere lige at give dem sådan en bagefter, når de smiler lidt før. Jeg ved ikke, om I synes, det er svært at så skille sjov fra alvor. Jeg synes, sådan er det i hele livet. Jeg bryder mig ikke om, at når man går ind i en kirke eller ind på et møde, så skal man lige pludselig være anderledes. Jeg er på den måde, jeg er, forsøger på at være på den måde, jeg er, uanset om jeg ser på restauranten og snakker med folk, eller på caféen, eller om jeg går på gaden, eller er på min arbejdsplads. Jeg har fuldtidsarbejde, Bent. Jeg arbejder ude i samfundet. Jeg arbejder for KRIFA og har gjort det i 7 år. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg fortsætter med det, fordi at min kone er pastor, så der er ikke plads til mig i kirken. Og jeg er overlykkelig over det. Jeg gider ikke at sidde nede på kontoret. Det har jeg gjort i alt for mange år. Så jeg har fuldtidsarbejde derude, og der gør jeg alt, hvad jeg kan for at være sjov også. Og så mislykkes det en gang imellem. Sjov og alvor, jeg synes, det er en del af livet. Og jeg synes, det er det, vi er nødt til at... Så bare prøv på at lægge ansigtet i de rigtige folder, når du er alvorlig. Samtidig må du lægge det ansigtet i de rigtige folder for at få folk til at tro på, at det er alvorligt, før du kommer med det sjove. Men det må ikke blive for kedeligt i kirken. Så efter min mening bør de fleste pastorer have et kursus i stand-up. Jeg har drømt om at blive stand-up-komiker, men. Tror du, du bliver god til det? Yes! Er vi nået igennem? Det ser sådan ud. Man skal ikke presse citronen mere end højst nødvendigt. Så som jeg siger, jeg håber, I har fået noget ud af den her.
Så tager vi en pause nu, tror jeg, ikke sandt? Vi skal drikke lidt kaffe og sådan noget, så kan vi jo snakke videre der. Og når vi kommer tilbage her, så har jeg lige noget, jeg gerne vil dele med jer omkring, hvad er det, vi kalder sådan noget her? En opfølgning fra i går, hvad skal jeg sige, kvalifikationer for at leve i Guds nærhed og blive brugt af Herren. Yes. Og det skal vi se lidt på her efter pausen. Tak skal I have.